Jeg kan lige kort præsentere mig selv. Jeg er som sagt fra DTU. Jeg er professor på det institut, der hedder DTU Energi, hvor jeg leder en gruppe på lige godt 20 mand, som primært arbejder med at udvikle næste generation af materialer og teknologier til at omdanne og lagre vedvarende energi. Og en meget stor del af det, det relaterer til batteriteknologier. Ikke batterier, som I kender dem fra jeres mobiltelefoner, men nogle af dem, vi kalder næste generations batteriteknologier. Jeg vil prøve at give et lille indblik i, hvad det kan være for nogen, hvor lang tid I må vente på dem, og hvad det er for nogle udfordringer, vi stadig mangler at løse. Den næste times tid her, så vil jeg prøve at fortælle jer lidt om, hvordan sådan et elektrokemisk energiscenarie kunne se ud en 5-10 år fra nu af, måske endda lidt længere ud i fremtiden. Og for at kunne gøre det, så er jeg lige nødt til at motivere lidt af vores forskning, hvad det er for nogle drivers, der gør, at batterier fylder så meget i hverdagen nu her, og kommer til at fylde meget fremover. Jeg er nødt til at introducere lidt af, hvad der har sket i batteriudviklingen de sidste 150 år. Hvor er vi nu, og hvor er det, det peger hen af i fremtiden? Hvad er det for nogle ting i vores samfundsudvikling, der driver batteriudviklingen? Jeg vil prøve sådan løbende at give jer nogle case stories om, hvor vi faktisk allerede står over for det, man som lidt populært kalder disruptions inden for specielt energilagring. Hvad er det for nogle steder, hvor lige pludselig vi kan anvende batterier på helt nye måder? Jeg vil også prøve til allersidst lige at pege på et par områder, der måske kan snigløbe nogle af de her batteriteknologier, som jeg står og snakker om her, og prøve at give lidt perspektiver til sidst på, hvor kan de her batteriteknologier måske blive brugt i fremtiden. Jeg plejer at starte med at vise den her slide, og den går måske ikke så godt igennem på projektoren her, men den viser produktionsomkostningerne ved elektricitetsproduktion ved forskellige vedvarende kilder fra 2010-2014. Og det er både fra biomasse, det er fra vandkraft, det er især fra sol og fra vind. Og man kan se, at der har været en ret drastisk udvikling i forhold til prisreduktion, hvor langt man er kommet ned. Og det, der er svært at se her, det er, at der ligger sådan en lille bælte henover her, som angiver, hvor de fossile energikilder ligger. Hvis man skal producere elektricitet fra fossile kilder, så ligger man faktisk i et bælte her omkring. Hvis vi tager for eksempel Kriegers Flak, så ligger den faktisk helt nede i bunden af, hvad man kan producere i forhold til fossile kilder. Og for nylig, eller sidste år, så blev der vundet en kontrakt i Dubai, som lå på 3 US cent per kilowatt time. Markant under, hvad der kan lade sig gøre med fossile kilder. Så nu er vi altså gået fra at være et område, der har været drevet langt hen ad vejen af ideologi, til at være noget, der er drevet af økonomi. Og det har altså en tendens til at accelerere udviklingen ret markant. Og det er også sket inden for det her område. En af grundene til, at prisen, specielt på solenergi, er blevet så billig, det er, at prisen på panelerne er faldet med mere end faktor 200 over de sidste 40 år. Hvis man kigger sammenlignet med olieprisen, så er den steget med en faktor 2 til 3 eller 4, alt afhængig af, hvad prisen nu er i dag. Men den går i hvert fald den forkerte vej i forhold til den her udvikling. Og det har noget at gøre med, at det er en ressource, som sådan set er til rådighed. Vi skal bare have teknologien til at omdanne eller til at udvinde. Så det er altså noget, der principielt kan blive markant billigere her, og allerede nu er det faktisk billigere stort set alle steder i vores del af verden. Så der er kommet fart på udviklingen, og det driver altså også batteriudviklingen. Hvis vi kigger på et energisystem, som i langt større grad vil være baseret på vedvarende energikilder, og det kan både være vind og sol, så er det sådan noget, der giver nogle fluktuationer i produktionen i forhold til, hvornår vi har vores forbrug. Hvis vi kigger på Danmark, hvor vi har omkring 40% fra vind, og det er en andel, der er stigende, så kan vi på nuværende tidspunkt godt regulere det. Vi kan udligne lidt med vores nabolande. Men hvis andelen stiger, og den også stiger i vores nabolande, så er der altså behov for at kunne lagre den her energi på forskellige skalaer. Hvis vi kigger bare på vind og på scenariet med 50% vind i vores elektricitetsproduktion, det er kun elektricitetsproduktionen, jeg kigger på her, så kan vi se, at det her det er vores forbrug. Vi har et meget cyklisk forbrug, både på dag- og på ugebasis, ret forudsigeligt. Vi laver mest om morgenen, skal jeg brygge vores morgenkaffe, så går vi på arbejde, laver ikke så meget, kommer hjem og laver aftensmad. Men det er sådan et meget cyklisk forløb. Men produktionen her fra vind vil altså have nogle perioder, hvor vi har meget lille produktion, som meget hurtigt bliver udskiftet en periode med overproduktion. Og det vil kræve, at hvis vi har en meget stor andel af vedvarende energi i systemet, så skal der altså være noget, der kan koble ind og ud meget hurtigt. Vi har også perioder, hvor der kan være behov for langtidssupplement, eller vi har perioder med langtids overproduktion. Det kan være lidt svært at forudsige på vindsiden,
På solsiden er det rimelig nemt at forudsige, at det i hvert fald ikke er noget sol om natten. Vi kan også se, at vores maksimale produktion, den ligger faktisk ikke der, hvor der er maksimal sol, det er om morgenen og om aftenen. Så derfor er der et behov for at forskyde den her, for at kunne balancere produktion og forbrug. Og det er altså timer. Herover kan vi være helt nede på sekunder og minutter, hvis vi skal regulere elnettet. Så der er altså forskellige skalaer i spil her. Man kan snakke om energilagring på forskellige skalaer. Jeg ønsker i hvert fald at snakke om det på forskellige skalaer. Både i forhold til tid og i forhold til længdeskalaer. Hvis vi kigger på de korte tidsskalaer med sådan et batteriblik, så kan det være helt nede på de her sekunder til minutter til at regulere elnettet. Det kan også være mellemlang lagring. Det kan fx være til vores mobiltelefoner eller tablets. Det kan også være lang. Det kan være, hvis man har behov for at lagre noget energi fra sommer til vinter fx. Eller som vi så før, at der måske kunne være en dags behov. Det er forskellige teknologier, der er velegnet til de forskellige tidsskalaer. Det samme gælder faktisk for længdeskalaerne. Vi kan dele det op. Man kan dele det op på mange måder. Jeg ønsker at dele det op i bærbart, altså energi, som vi kan transportere rundt, primært til mobiltelefoner og andre devices. Transport, energi, der kan transportere os. Og det kræver altså noget andet, når man skal accelerere 2 tons metal, end det gør at tænde sin bærbare computer. Eller stationær, noget der traditionelt set i hvert fald har været transporteret til os. Det er forskellige skalaer, og en af de ting, hvor der sker rigtig meget inden for batteriområdet, det er, hvis en given teknologi bliver så meget bedre, at den lige pludselig kan hoppe over på en ny skala og blive anvendt inden for et nyt område. Jeg prøver at give et par eksempler på det. Et sådan meget populært eksempel, det er for eksempel Vandrup, Californien. Det er, hvis man kigger lidt på, hvad Tesla har lavet. De har opkøbt Solar City, som producerer solpaneler her. Og så har de lavet et solar roof, hvor de kobler de her relativt uskyldige udseende solpaneler med batteriløsninger. Der kan man altså have en decentral batteri-solcelleløsning, hvor man har sit eget batteri i en given husstand. Så har vi bruger noget af den lagrede energi her, indtil vi lader op igen her i løbet af dagen, hvor vi ikke har det store forbrug. Og så når batteriet er fuldt, så kan vi pumpe det ud i nettet. Det går fint, hvis der ikke er så mange, der har det her behov. Men lige pludselig, hvis der er mange, der gerne vil sælge strømmen lige på det her tidspunkt, hvor der er mindst behov i nettet, så er der ikke den store pris i det. Man kan så bare lave simple, mere intelligente løsninger, hvor man så sørger for at levere strømmen i de perioder, hvor der er større behov i nettet, og så lagre der, hvor der ikke er så stort behov. Der kan man begrænse, hvor meget kapacitet der skal være i nettet. Men det helt afgørende i det her, det er, at man har et batteri, som virker, som er billigt nok til, at man kan afskrive det over batteriets levetid. Så på det her område sker der faktisk en ret stor udvikling. Blandt andet har Tesla lanceret nu Powerwall 2, som netop er batteriteknologier, eller nogle af dem, jeg vil snakke om her, som er egnet til decentrale løsninger i enkelte hjem. Det er et område, hvor der sker en hel del for øjeblikket. Meget af det, jeg kommer til at snakke om her i aften, det er forskellige måder at tænke batterier på. Men der er nogle sådan grundlæggende principper, som jeg lige vil bruge et lille minut eller halvandet på her og gennemgå, så når jeg begynder at snakke om et nyt elektrodemateriale, så er det altså de her enkelte dele, jeg begynder at snakke om. Hvis vi kigger på et batteri, og jeg snakker kun om det, vi kalder sekundære batterier eller genopladelige batterier i aften, så er det en effektiv elektrokemisk måde at lagre energi på. Vi siger sådan, det grundlæggende princip, det er egentlig, at vi separerer transporten af elektroner og ioner. Vi har et meget simplificeret her, et batteri bestående af 2 elektroder, en negativ elektrode, som vi også kalder en anode, og en positiv elektrode, som ofte også bliver kaldt for katoden. Og så er de adskilt af det, der hedder en elektrolyt. Det, der gælder for elektroderne, det er, at de kan lagre metalatomer. I det her tilfælde er det så lithium, som man har i en grafitelektrode. Det er det, der er de fleste af vores lithium-ion-batterier her. Så har vi så lithiumatomer siddende her. Så har vi en positiv elektrode, som består af et overgangsmetaloxid. Det kan være koboltoxid, mangan, nikkel eller blandinger af dem. Det er den tunge del, det er den dyre del, men det er der, hvor atomerne gerne vil over. De vinder energi ved at gå fra den negative elektrode til den positive elektrode. Det kan de bare ikke, fordi elektrolyten afholder dem fra det. Elektrolyten vil kun lede ioner. Så den kan for eksempel lede lithiumioner over her. Det tvinger så elektronerne ud af kredsløb, hvor vi kan få glæde af dem. Og når vi vil genoplade batteriet, så tvinger elektronerne den anden vej, og så mødes de så igen i den negative elektrode. Så når vi gerne vil forbedre et batteri, så er det enten at forbedre, hvor tæt vi kan pakke atomerne i et af elektroderne. Det vil det typisk være. Eller også kan det være,
at vi ændrer på spændingsforskellen mellem de to elektroder, at vi vinder mere energi hver gang vi overfører en elektron. Vi kan også forsøge at gøre elektrolytten tyndere, et mindre lag, eller vi kan for eksempel gå fra lithium til magnesium eller aluminium, hvor man hver gang man transporterer en ion over, skal henholdsvis to eller tre elektroner. Så de tre elementer, jeg primært vil snakke om i dag, det er at forbedre anoden, forbedre katoden, eller den positive elektrode, eller forbedre elektrolytten. De batterier, vi har, de fleste af os her, de består med en flydende elektrolyt. Der kan være nogen, der har blandt andet iPhone, der har en polymerbaseret elektrolyt. Jeg vil prøve at snakke om blandt andet en, der bruger en faststof elektrolyt, og hvad det er for nogle muligheder, der kan være inden for det. Hvis vi kigger lidt på batteriudviklingen over de sidste 150 år, så er der mange af os, der stadig har glæde af blybatteriet. Det er et glimrende batteri, faktisk giver det 2 volt, men det er også tungt. Der er 2 tunge elektroder her. Det var faktisk ikke før for 100 år siden, at nikkel-cadmium-batteriet blev opfundet. Fint batteri, bortset fra cadmium er giftigt, og det ikke giver så høj en spænding. Kun 1,2 volt. Nikkel-metalhydridet, som en del af nikkel-metalhydrid-batteriet, som en del af os stadig bruger, i hvert fald hvis vi har en del bærbar elektronik, er sådan set lige nikkel-cadmium-batteriet, men det bruger en metalhydrid-elektrode her. Spændingen er stadig lav, men det er markant. Det er et let batteri. Men det var faktisk ikke før 1991, da Sony lancerede lithium-ion-batteriet, at der virkelig skete en stor ændring i den mængde energi, vi kunne lagre i batterierne. Og det skyldes primært den meget store spændingsforskel mellem den negative elektrode og den positive elektrode. Her ved grafit, hvor vi har puttet lithium ind i, eller interkaleret, som det hedder, når vi lægger den ind i de lag, der er i grafitten. Og her har vi så den her overgangsmetaloxid elektrode. De sidste 25 år her er der faktisk ikke sket de store dramatiske ændringer i, hvordan batterierne fungerer. Der er ændret lidt på sammensætningen af materialerne heroppe. Vi kan bruge fosfater nogle gange, f.eks. ligesom jernfosfat. Og vi kan tilsætte andre elementer her til katoden, der kan forøge kapaciteten lidt. Men vi ligger stadig primært i lithium-ion omkring de her 3-4 volt. Noget af det, jeg vil prøve at løfte lidt af sløret for, det er, hvis vi nu tænker batterier på en helt anden måde. For eksempel at helt skille os af med den her tunge, dyre overgangsmetaloxid-elektrode, og lade det reagere med luft. Hvad vil det kunne betyde for batterier? Hvad vil det kunne betyde for, hvor meget energi man kan lagre, og hvor langt prisen kan komme ned? Jeg vil lige give et eksempel på også at lave batterier baseret på organiske materialer. Noget, der i hvert fald kan skaleres, hvis vi gør det rigtigt. Og se, hvilken indflydelse det kunne have på batterier i fremtiden. Nå, hvad er der så sket i løbet af de her 150 år? Ikke ret meget. Hvis vi kigger på, hvor meget det har kunne lade sig gøre at forbedre energitætheden både per volumen og per vægt, så har vi måske fået en faktor 5-6 over de sidste 160 år. Det skal man ikke snakke meget med en chipproducent for at være sådan lidt småflår over. Men der er sket en del. Der er sket en del, og der er mange af de anvendelser, hvor batterierne skal bruges, hvor det er nok. Der, hvor der er sket rigtig meget, det har blandt andet været på pris. Hvis vi ser siden lithium-ion-batteriet blev introduceret, prisen er faldet. Primært her den første del i forhold til bærbare devices. Energitætheden er derimod stort set ikke steget de sidste 10 år her, så stiger den med et par procent om året. Der var kun sket en fordobling, siden koboldoxidbatteriet blev introduceret. Så det er ikke der, den store udvikling er sket. Den er nærmere sket på, at batterierne er blevet bedre, blevet en højere kvalitet. Og der har ikke været så stor fokus på udviklingen i energitætheden. Men nu er det sådan, at det ikke er al den energi, vi bruger, der skal bruges til elektriske enheder. Det kunne fx også være transport. Hvis vi kigger på vores totale energiforbrug per sektor, så er elektricitetsforbruget stort set sammenligneligt med transportsektoren og sammenligneligt med industri og landbrug også. Omkring 30% til hver. Og transportsektoren har faktisk været afgørende for at drive meget af batteriudviklingen her de sidste par år. Det vil jeg prøve at snakke lidt mere om. Men selv inden for transportsektoren er der altså mange forskellige former for transport. Om det er lette køretøjer, om det er tung transport af varer, om det er flytransport, eller det er jernbane eller vand. Altså jeg har ikke på nuværende tidspunkt lyst til at sætte mig op i et batteridrevet passagerfly, men jeg har derimod ikke nogen problemer med at sætte mig ind i en elbil. Det kommer lidt tilbage til, hvorfor der er den her forskel, men der er i hvert fald forskellige områder, som kan være med til at drive udviklingen af nye batterier. Hvad er det lige med den transportsektor, der gør, at vi har behov for nye batterier? En af tingene,
det er, at vi har behovet for at have meget energi lagret på lidt plads, helst let, og vi skal også kunne have høj effekt. Det kræver altså noget at accelerere de her biler. Og spørgsmålet er, har vi egentlig den rigtige batteriteknologi til stede, eller skal vi faktisk tænke ud af boksen for at få helt nye batterisystemer i spil for at kunne løse den her hårdknude, det egentlig er med at elektrificere vores transportsektor. Der er en lidt uheldig sammenhæng i den her sammenhæng mellem, hvor meget energi vi kan lagre, altså hvor høj en energitæthed vi har, eller specifik energi, og hvad vores effekttæthed er. Hvis man for eksempel har superkapacitorer, kan man have meget høj effekttæthed med meget lav energitæthed. Hvis vi kigger på de batterier, som vi primært benytter os af i dag, og som vi gerne vil gøre endnu bedre, lithium-ion-batterierne, så har de en meget stærk afhængighed. Jo mere energi vi forsøger at lagre per vægt eller volumen, jo sværere er det at opnå en høj effekt. Man kan sådan set godt forestille sig, at jo tættere man pakker atomerne i de her elektrodematerialer, jo sværere er det at hive det hurtigt ind og ud og sætte det tilbage præcis, hvor det kom fra. For det er nemlig nødvendigt, hvis vi skal op og have 1.000, 2.000 i nogle batterityper, endda flere tusind op- og afladningscykler, hvor man kan holde kapaciteten i batteriet. Så den er lidt uheldig i den sammenhæng i forhold til transport. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kører en Tesla? Nej. I ville måske synes, hvis der var, at problemet var løst. De fleste vil kunne leve med en rækkevidde på omkring 400 km. De har da lige lanceret en, der er lidt større, som kan give omkring 500 km. Men prisen er dog høj, i hvert fald for de fleste af os. I hvert fald i Danmark. Hvis vi kigger lidt på prissammensætningen i sådan en elbil, så er det faktisk langt hen ad vejen prisen på batteriet, der afgør prisen på bilen. Så de andre komponenter og produktionsomkostningerne er på nuværende tidspunkt kun en relativt lille del af prisen på de her elbiler. Hvis vi ser, hvordan fremskrivningen er lavet og hvordan udviklingen kan gå over de næste 15 år her, så siger vi, at vi bliver bedre og bedre til at lave bilerne, så vi behøver ikke helt lige så store batterier. Men til gengæld kan I godt se, at det, der skal bære prisudviklingen, det er, at batterierne bliver billigere. Og spørgsmålet er, om vi kan leve op til det. Om vi faktisk kan levere de batterier, der skal til herude med den teknologi, vi har i dag. Noget af det kan vi få ved det her. Ved at gøre produktionen tilpasset til at have economy of scale, som Tesla og Panasonic for eksempel har gjort her. Og lave to typer specifikke batterikemier. Lave det designet specifikt til deres biler og til deres powerwalls. Og der kan vi gøre batterierne bedre og billigere. Men spørgsmålet er, om det kan trække hele læsset, om det kan gøre, at vi kan komme ud til at få biler, der er tilstrækkeligt billige, til at de kan dække alles økonomiske råderum. Hvis vi kigger på prisudviklingen over de sidste 10 år her til elbilmarkedet, så kan man se, at prisen faktisk i gennemsnit for alle producenterne er faldet meget drastisk, omkring 14-15% om året. Vi kan også se dem, der er markedsførende, som for eksempel Tesla, og Nissan, de har ikke haft en helt lige så dramatisk udvikling, de har også startet fra et bedre udgangspunkt. Men vi kan se, der er altså et fald i prisen. Alle fremskrivninger har dog en tendens til at flade ud her. Som om, at der er en grænse for, hvor langt man kan nå ned. Her er det prisen for en battery pack, ikke for en enkelt celle. Men altså, hvis vi kan komme ned omkring $150 per kilowatt-time for en battery pack, eller omkring $100 per kilowatt-time på celleniveau, så ser det ud som om, at kurven flader ud. Og noget af det har at gøre med, hvad det er for nogle elementer, der indgår i batterierne. Vi snakkede om, at det var den positive elektrode, eller katoden, der var den problematiske, der var den dyre. Og det, når man snakker om, at der er ressourcebegrænsninger til lithium-ion-batterier, hvad tænker I så? Hvilket element tænker I på? Lithium. Der var ikke mange. Nogle gange er der en hel del, der tror, det er lithium. Altså, der er sådan set ikke den store produktion af lithium lige nu, men der er egentlig nok, der er egentlig ressourcer til rådighed, til vi godt kan løse det problem, i hvert fald et godt stykke hen ad vejen. Hvis vi derimod kigger på kobolt, så er der cirka den samme produktion lige nu, men der er bare markant mere kobolt i sådan et batteri per vægt, end der faktisk er lithium, og ressourcen er meget lokaliseret omkring den demokratiske republik Congo, eller den knap så demokratiske republik Congo. Så hvis vi bare skulle skalere produktionen, den årlige produktion nu, af kobolt, som også bliver brugt til mange andre ting. Men hvis den kun skulle gå til at producere elbiler, og vi ville udskifte den her omkring 90 millioner nye biler om året, og de skulle være elbiler, så skulle vi faktisk 10-dobbelt koboltudvindingen om året. Og det er ikke noget, man bare lige kan gøre. Det vi rigtig gerne ville, det var at lave batterier, der kun bestod af de grønne elementer heroppe. Jern, om det kunne være natrium, om det kunne være klor.
så kan de i hvert fald skaleres. Men det her, det er til dels elementer som kobolt, lidt nikkel og lidt mangan, men primært kobolt, der gør, at vi flader ud her. Nu kan man jo sige, at prisen er måske allerede kommet ret langt ned. Der er i hvert fald både GM og Tesla tilbyder nu biler til et stykke under halvdelen af prisen på en Model S Tesla, som kan give en rækkevidde, der for de fleste af os burde være nok. Og de ligger i det her prissegment omkring en 30 til 35.000 dollar på det amerikanske marked. Og grunden til, at de ligger lige der, den ligger faktisk i det her plot. Lige nu, hvis man køber en Tesla i USA, så ligger den i det her område her. Det plot, det angiver, hvor mange amerikanske biler, der bliver produceret og solgt, og hvad deres gennemsnitspris er. Den ligger lige præcis der, omkring et par 30.000 dollar. Det vil sige, så kan man tabe ind i det her meget store, lukrative marked, hvis man får prisen dernede. Det gælder i USA. Linjen ligger noget andet sted, som for eksempel tager Indien, og det vender vi lige tilbage til. Men det er derfor, at det er så vigtigt for dem at komme ind på det her marked. Nå, hvis vi kigger lidt på, hvad det er for nogle batterikemier, der så kan være i spil, for at kunne komme ned i pris, så vi kan have gerne noget, der er endnu billigere end de her 30.000 dollar per ny bil. Så kan vi kigge på forskellige kemier, forskellige batterikemier. Jeg snakkede om lithium kobolt, som er meget til mobiltelefonerne for eksempel. Til bilerne, så er det nikkel, mangan, kobolt, eller vi har nu også fra Tesla, nikkel, kobolt, aluminium. Og der kan man se, at over de sidste par år er der ikke sket de store dramatiske ændringer her, men fremskrivningerne for i særdeleshed nikkel, kobolt, aluminium og nikkel, mangan, kobolt eller NMC, de går altså nedad. Og der er ikke rigtig nogen af lithium titanat eller jernfosfat, der rigtig kan følge med. Men lad os prøve at kigge lidt mere på, hvad der så sker på det her NMC og NCA, altså nikkel, mangan, kobolt eller nikkel, kobolt, aluminium batterier. Det, der faktisk primært sker på det her område, og det sker for rigtig mange af de store bilproducenter, det er, at de prøver at begrænse mængden af kobolt i materialet. Og det har nogle strukturelle udfordringer for at holde den struktur, man gerne vil have, så man både kan få meget høj energitæthed og høj effekt. Men det er der, den primære udvikling sker, og det er der, den primære udvikling kommer til at ske over de næste par år her, og gå fra at have 1:1 til at have mindre kobolt og mere nikkel. Det kan give en ændring på den positive elektrode, men det er ikke det, der giver kvantespringene i forhold til, hvor meget energi vi kan lagre i hele batteriet. Det kommer næppe til at løse problemet for compact cars i Indien, for eksempel, hvor prisen i gennemsnit ligger under 10.000 dollar, jeg tror, den ligger på 8 eller noget i den stil. Det vil simpelthen ikke være muligt med den teknologi at få en rækkevidde på omkring de her 300 miles eller 500 kilometer, baseret på NMC eller NCA-teknologi. Og nogle af de batteriteknologier, vi kigger på, de ligger altså herude i det område, der hedder Under Development eller Research and Development. Og de består af lettere og billigere materialer. Det kan vi sige, det er sådan en drivende kraft her. Vi skal have nogle lettere materialer, som er til rådighed. Og det kan være metal-luftbatterier, det kan være metal-svovlbatterier, eller det kan også være helt andre metalioner end lithium-ion. Jeg prøver at give jer nogle eksempler på, hvor det er, at der kan ligge noget herude, som måske kan ændre den måde, vi tænker og anvender batterier på. Jeg startede med at sige, at forskellige skalaer, både på tid og længde, gør, at forskellige batteriteknologier vil være mere eller mindre anvendelige. Og der har man sådan en tendens til at lave sådan nogle edderkoppespindsplots her, hvor man så plotter nogle af de vigtigste parametre for batteriet, f.eks. hvor meget energi vi kan lagre, hvor høj en effekttæthed man har, hvor sikkert batteriet er. Jeg vender tilbage til sikkerhed om lidt, og hvor længe det holder, og så pris herude. Der kan I se her for lithium-ion-batterierne, for blybatterier, flow-batterier, som jeg også kommer tilbage til, eller de her metal-luftbatterier, de ser vidt forskellige ud. For eksempel så er de lithium-ion-batterier, vi har i dag, der er energitætheden ikke helt høj nok, men prisen er til gengæld lidt for høj. Men de ser ud til at kunne forbedre de parametre, hvorimod hvis man kigger på flow-batteriet her, så er levetiden utrolig høj. Og der er altså anvendelser, hvor levetid er vigtigere, end for eksempel energitæthed. Så forskellige kemier til forskellige anvendelser. I kan godt se, at de ser ret forskellige ud her, ikke? Metal-luftbatteriet her. Potentiale for en fantastisk energitæthed. Til gengæld så skal man nok ikke regne med, at det bliver det billigste batteri her de næste par uger. Så. Et eksempel kunne være at gå fra lithium-ion til for eksempel natrium-ion eller magnesium-ion, som var på den foregående slide også. Og i særdeleshed overgangen fra lithium-ion til natrium-ion, den ligger sådan set meget lige for.
rigtig mange af de elektrodematerialer, specielt til de positive elektroder, som virker til lithium, virker sådan set også til natrium. De virker bare ikke helt på samme måde og ikke helt lige så godt. Natrium har nogle andre fordele, for eksempel der er rigeligt af det, det er meget nemt at udvinde. Det giver sådan set en okay spænding, og det tillader faktisk, at man kan bruge nogle lidt billigere strømopsamlere end det kobber, vi bruger i dag. Men når man kigger på sådan en afladning fra sådan et af de her typiske natrium-ion-batterier, så er størrelsen på natrium altså så stor, at der sker nogle strukturelle ændringer undervejs, når vi op- og aflader materialet, som gør det svært at lave for eksempel sådan et natrium-ion-batteri, der kan have høj effekt, altså hvor vi hurtigt kan transportere en masse ioner igennem. Så der er nogle udfordringer i at finde lige den rigtige sammensætning af overgangsmetallerne, der tillader sig at få en lige så pæn afladnings- og opladningskurve, som vi har for lithium-ion. Så der er stadig noget arbejde at hente her, men potentielt så er det en konkurrent til lithium-ion på sigt. Nå, hvad er det, der gør, at vi kan tillade os at snakke om så mange forskellige batterikemier? De batterier, jeg viste jer på den foregående slide, der er gået i hvert fald 15 år fra hele konceptet er forstået, til man har et kommercielt batteri. En af grundene til, at det går en lille smule hurtigere for øjeblikket, det er, at den måde, vi designer og udvikler nye materialer på, det er faktisk ved at bruge nogle avancerede computerberegninger, det er blandt andet sådan noget, vi laver ude hos os, helt ned på det atomare niveau, og kan regne ud, hvis jeg nu lige tager og fjerner et af de her koboltatomer og sætter jern ind i stedet for, hvordan ændrer det så strukturen, når alt andet er holdt fast? Det kan vi så sige, komme med nogle forudsigelser, så man kan gå ned og syntetisere, og så sige, vi skal faktisk have lige præcis nogle nanostrukturerede elektrodematerialer, der består af den her sammensætning. Ja, okay. Den kan vi så også lave nu. Så kan man gå over bagefter og lave det, der hedder in situ eller in operando karakterisering, hvor man faktisk kan kigge ind i batterierne og se, hvordan strukturen udvikler sig, når vi op- og aflader et batteri. Det kan man lave utrolig meget af, hvordan strukturen ændrer sig, fordi vi skal vide, hvad der sker over tilpas mange cykler. Og så hvis man kobler det med mange test også, så har man et accelereret materialeudviklingsloop. Hvis jeg skifter til at prøve at give jer nogle af eksemplerne på, hvad der er, sådan set allerede er på vej på markedet og kommer til at være det næste stykke tid, starter vi på den negative elektrode, eller på anoden, og der kan vi se, lige nu så bruger vi grafit. Vi lægger lithium ind i de her lag grafit, og grunden til, at man ikke bruger metallisk lithium, det er, at når man genoplader det her batteri, hvis det var en metallisk lithium-elektrode, så er det svært at få sat lithium tilbage præcis på det sted, hvor det kom fra. Næste gang, så sætter lithium sig på det første lithiumatom, det ser. Og sådan bliver det ved, indtil man gror de her grantræer, eller dendrider, som vi også kalder dem. Og det er sådan nogle små metalspyd, som i sidste ende ender med at gå fra den ene elektrode til den anden elektrode, og så har vi kortsluttet batteriet. Det gør det ikke i grafit, fordi der sætter lithium sig ind i grafitlaget her. Til gengæld, så taber man rigtig meget af energitætheden. Så har man fundet ud af, at hvis man tilsætter en lille smule af silicium eller bismut, så kan man faktisk få den her kapacitet, altså hvor meget lithium man kan have per vægt, kan man få meget højt op. Det giver til gengæld udfordringer i forhold til, hvor meget det fylder. Sådan et batteri, når det bliver op- og afladet, så skal der helst ikke være for store spændinger, der udvikler sig ind i materialet, så har det en tendens til at ødelægge batteriet over tid. Du mister kontakt. Men bare nogle få procent af silicium, det er der faktisk en del af batterierne på nuværende tidspunkt, og det øger kapaciteten på anodesiden. En af de ting, man så kan gøre, det er for eksempel at bruge de her in situ karakteriseringsteknikker til at kigge ind i batteriet, når man så har en lille smule lithium, hvordan ændrer strukturen sig så, når man enten op- eller aflader batteriet. Og det er blandt andet et projekt, vi har ude på DTU, et europæisk projekt, som vi leder, til at kigge ind i batterierne, til at udvikle nye metoder til at kunne se, hvordan strukturen ændrer sig. Den negative elektrode på nuværende tidspunkt giver nogle små forbedringer i forhold til, hvor meget energi vi kan lagre. Et af de områder, man er meget interesseret i, det er at gøre den positive elektrode bedre. Det er den, der er tungest, det er også den, der er dyrest. Og der er faktisk materialer derude, der kan give mere end de her 3,6-3,8 volt, vi gerne vil have. Det er rigtig vigtigt i forhold til, hvor meget energi vi kan lagre, men specielt også i forhold til effekten. Problemet er bare, at når man gør forskellen mellem, om metalatomet er i den negative elektrode eller den positive elektrode større, så er udfordringen for den elektrolyt, der skal holde de to adskilt, for ikke at reagere med den ene eller den anden elektrode, det bliver større og større og sværere og sværere. Og der er faktisk meget, meget få
af de her flydende elektrolytter, vi bruger i dag, der kan holde til, at der er alt for stor spændingsforskel mellem den negative og den positive elektrode. Så de har en tendens til at degradere og gå i stykker over tid, så de holder generelt ikke længere. Men det er noget, der bliver forsket rigtig meget i, og man kan lave nogle coatings for eksempel, som kan forbedre materialerne. Et andet område, hvor der sker rigtig meget, det er at gå fra 2D, altså de her lavdelte strukturer, hvor man pænt putter lithium ind i nogle lag i strukturen i forvejen, til at prøve at tænke på, om man ikke kan lave nogle tredimensionelle batterielektroder. Og der på den positive side, der findes blandt andet nogle, ikke oxider, men oxyfluorider, altså et overgangsmetal med noget ilt og noget fluor, som kan lagre rigtig meget lithium. De kan for eksempel have 2 lithium per overgangsmetal her, og det er meget høj energitæthed, man kan have meget høj lithiumtæthed. Og når man så skal aflade eller oplade batteriet her igen, så kan man faktisk hive en meget, meget stor del af den her lithium ud, og så kan den stadig holde sin struktur. Så i stedet for kun at hive ud fra et lag, så kan man faktisk begynde at plyndre den her tredimensionelle struktur. Vi har dog ikke helt forstået, hvordan vi kan gøre den stabil nok til, at vi kan få mange tusind cykler, eller i hvert fald mange hundrede cykler. Der skal vi forstå, hvordan vi kan ændre lidt på sammensætningen her, for at den bliver tilstrækkeligt stabil. Men potentielt, så kan den altså ligge langt over, hvad vi kender fra konventionelle overgangsmetaloxider som positive elektroder. Men det er noget, hvor den her designcirkel, jeg viste jer før, den virkelig kan ændre designhastigheden eller udviklingshastigheden for de her batterikemier. Jeg sagde tidligere, at jeg ville komme tilbage til faste elektrolytter. Og en af grundene til, at faste elektrolytter er meget interessant, eller bliver forsket meget i, det er også i forhold til sikkerhed. Sikkerhed og transport er ret afgørende inden for batteriområdet. I kan spørge Boeing. I kan sådan set også spørge Tesla. Det er meget bekendt den eneste Tesla, der er brændt, mens den har stået i Teslas egen supercharger-station i Norge. Men den brændte i hvert fald, selvom den blev opladt under lige præcis de vilkår, den skulle. Man kan også spørge Samsung. Det her med, at batterierne faktisk med en flydende elektrolyt og de her elektrodematerialer, vi bruger, kan brænde uden tilførelsen af ild. Og man gerne vil have så høj energitæthed som muligt, så hurtig opladning som muligt. Det skaber altså nogle udfordringer for de her batterier. Så hvis vi kunne eliminere den her mulighed for selvantændelse og termisk runaway, så er der altså meget vundet i forhold til transportsektoren i særdeleshed. Og en af måderne, det er de her faste elektrolytter. En fast elektrolyt, det er et fast stof. Det kunne for eksempel være et oxid. Det kan være mange andre ting, men det kunne være et oxid. Og det giver tre gode ting. Et er, det minimerer brandfaren. Vi kan gøre elektrolyten tyndere. Den tillader faktisk også, at vi kan have en metalanode. Nu behøver vi ikke at være helt ligesom bekymret for det her problem med de her grantræer. For du kan ikke rigtig gro de her grantræer igennem de faste stoffer. Der findes masser af faste materialer, der godt kan tåle, at der er høj spændingsforskel mellem den negative og den positive elektrode, så materialet er meget højt båndgab. Så vi kan også bruge en højspændingspositiv elektrode. Så hvis vi kunne lave en faststofelektrolyt, så kunne vi altså få forbedret energitæthed på begge elektroder, gøre batteriet tyndere, og ikke have det her problem med at potentielt at sende det til. Der er bare lige en udfordring, at alle de her faste stoffer, de er elendige til at lade de her lithium-ioner. I forhold til de flydende elektrolytter, så er vi mange størrelsesordner fra at kunne nå den samme ledningsevne. Og traditionelt set, det betyder, at man simpelthen ikke rigtig har kunne bruge dem. Meget, meget få anvendelser. Men fordi vi nu kan forstå materialerne helt ned på det atomare niveau, så kan vi også forstå, hvordan vi kan ændre dem, sådan så de lige pludselig kan få en bedre ledningsevne ved de temperaturer, vi gerne vil anvende. For der findes faktisk rigtig mange materialer derude, der har det, vi kalder superionisk ledningsevne, som er en meget høj ledningsevne. Men det er typisk kun ved meget høje temperaturer. Det vi arbejder på, det er så at forstå, hvordan kan vi stabilisere de strukturer, også nede ved stuetemperatur. Vi har vist det her for et eksempel, noget lithium-borohydrid her, hvor vi har forøget ledningsevnen med lidt mere end 10.000 gange, eller 4 størrelsesordner ved stuetemperatur, på at ændre en lille smule på strukturen, og putte den ind i sådan en nanoglas, hvor det faktisk kun er et par nanometer store kanaler. Det ville man ikke have tænkt på for 10 år siden, men det er faktisk en relativt simpel måde at lave de her faste elektrolytter, som kan tåle høje spændingsforskelle mellem elektroderne og kan tåle også nogle mekaniske spændinger. Så der sker meget på det her område, og det er klart noget, der har anvendelsesmuligheder inden for mange forskellige
elektrodematerialer. En af de ting, vi rigtig gerne ville, det var at slippe væk fra de her dyre overgangsmetaloxider. Og en af de billigste måder, det er, hvis man bruger svovl som en positiv elektrode. Det giver ikke helt samme spænding. Til gengæld er det billigt, vi kan få en ret høj energitæthed. Til gengæld ikke nogen god leder, det giver nogle problemer, så man er nødt til at tilsætte stof, der gør, at vi kan lede elektroner i elektroden. Og så laver det alle mulige andre ting undervejs, som vi egentlig ikke er interesseret i. I stedet for at lade lithium reagere med svovl og lave lithium-2S, så laver den alle mulige ting undervejs her, nogle polysulfider. Og de har altså en tendens til at gøre, at man taber noget kapacitet i batteriet under op- og afladning, og de kommer herover og blokerer den negative elektrode. Hvis vi har en faststof elektrolyt, så kan den forhindre, at de kommer over til den negative elektrode. Så hvis man kombinerer sådan en faststof elektrolyt, som den jeg viste jer før, med en svovlelektrode, så har man faktisk et system, der ikke har de her problemer med, at den taber sin kapacitet over tid, for den kan slet ikke få de der polysulfider over på den anden side. Til gengæld, så er problemet, at det stadig kun virker ved lave hastigheder. Vi skal faktisk have en faststof elektrolyt, der er, jeg vil sige, i hvert fald 100 gange bedre end den, vi har fået på nuværende tidspunkt. Vi har fået 4 størrelsesordener, vi mangler lige 1-2-3 mere. Men potentialet er der bestemt. Vi har en meget høj teoretisk kapacitet her, og det er et billigt batteri. Der vil være anvendelser, hvor lithium-svovl-batterier vil være billige og anvendelige, også til transport. Det, der ligesom i flere år, vi har i hvert fald kigget på det i 7-8 år, har sådan været en hellig gral inden for batterier her, det har været metal-luft-batterier. Og en af grundene til, at metal-luft-batterier har været meget hyped, det er, at det faktisk er den eneste måde, hvor man kan komme op på en effektiv energitæthed, der ligner noget af det, vi har fra fossile brændsler. Vi kan i hvert fald femdoble, hvis vi kunne løse det her problem, endda næsten tidoble den mængde energi, vi kunne lære i batteriet. Men hvad er det, der sker i sådan en metal-luft-batteri? Vi har taget det tunge overgangsmetaloxid ud fra en positiv elektrode, og egentlig bare erstattet den med en porøs iltelektrode. Der kommer altså ilt ind udefra. Det er et åbent batteri. Det er simpelthen, der er hul i. Det skal kunne trække vejret. Og så skal vi styre reaktionen med et alkalisk metal som lithium her. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har smidt natrium i vand. Men det er altså ikke en proces, der sådan går stille af sig nødvendigvis. Og hvis man skal have et genopladeligt batteri her, så skal man faktisk stoppe den, inden den når at gå helt til oxid. Man skal ikke have brudt iltbindingen helt. Man skal stoppe den som et peroxid. Så kan man faktisk godt få den til at gå tilbage igen. Det er dog sådan, at hvor vi sådan rent teoretisk gerne skulle få næsten 3 volt ud af batteriet, så kan vi sige, at når vi aflader det, så får vi måske kun 2,6. Vi har altså rimelig tab under afladning. Vi når ikke op i nærheden af den teoretiske kapacitet, vi gerne skulle have. Og når vi skal oplade, så er der altså et stort overpotentiale. Vi har et stort spild for at kunne oplade batteriet igen. Så der er et godt stykke vej nu. Og en af grundene til, at vi stadig tror, at der er muligheder inden for de her metal-luft-batterier, det er, at vi nu kan forstå processen. Hvis man kigger på et lithium-ion-elektrode, som for eksempel det her koboltoxid, så har man altså nogle lag, der kan opsuge lithium, når vi aflader batteriet, og når vi oplader det igen, så ryger de ud og efterlader strukturen. Det sker ikke i de her metal-luft-batterier. Hvis vi for eksempel har metallisk lithium her, den porøse iltelektrode herover, og vi lader lithium og ilt reagere, så gror vi langsomt vores positiv elektrodemateriale, eller det her lithiumperoxid. Når vi så skal lade op igen, så skal vi altså af med det her. Og det er sådan med lithiumperoxid, det er et rigtig effektivt reduktionsmiddel. Det er ikke så godt i forhold til stabiliteten af hverken elektrode eller elektrolyt. Og det er også et materiale med relativt højt båndgab. Så på et tidspunkt, når vi har afladt længe nok, så kan vi simpelthen ikke få elektronerne hen til der, hvor lithium skal reagere, lithiumionerne skal reagere med ilt fra luften og elektronerne. Så de bliver simpelthen begrænset af, at vi ikke kan transportere elektronerne hurtigt nok. Så det skal vi lige have løst. Nu har vi brugt 8 år indtil videre, der er lige et par år endnu. Men der er andre metal-luftsystemer, som står mere lige for. Det kan fx være zink-luft, som jeg vil snakke om lidt. Natrium har også nogle muligheder, men dels zink-luft er noget nemmere og noget tættere på kommercialisering end lithium-luft. Men vi vil rigtig gerne have det her lithium-luft til at virke. Hvis vi her den sidste stykke tid vi snakker om skiftet fra transportsektoren, som virkelig har været drivende for meget af den her batteriudvikling, til
og tænke på, hvis det nu ikke er batterier, vi skal transportere rundt, eller som skal transportere os rundt. Vi kigger på stationær lagring. Er der så nogle andre batterikoncepter, der kan komme i spil? Ja, vi har snakket lidt om det her decentral lagring, eller lagring hos den enkelte forbruger. Der er faktisk også, allerede på nuværende tidspunkt, store batterimoduler, eller powerblocks fra Tesla, der er andre producenter på markedet, som specielt bruges til at regulere frekvens og spænding i nettet. Og det giver sådan set mening, der er god økonomi i det. Men det er stadig kun de her meget korte tidsintervaller, hvor man skal kunne lagre energien, om det er sekunder eller minutter. Men det er stadig et relativt dyrt koncept. Men hvis vi nu ser lidt bort fra lithium-ion og kigger på, hvad er der af andre muligheder, når vi nu snakker stationær lagring. Så afhænger det lidt af, hvor meget energi man skal lagre, og hvor lang tid man skal lagre det i. Hvis vi kigger på primært på de forskellige batteriteknologier, så har vi snakket om lithium-ion her, som giver mening op til en vis størrelse og en vis tid, men der ligger også nogle andre batterikemier heroppe, som har potentiale for at komme op i det her område, hvor vi meget gerne vil være. Hvis vi kan lagre det økonomisk rentabelt i 6-8 timer, så kan vi klare det her demand shifting fra hvornår maksimal produktion er der til hvornår vores forbrug er. Det er der mange penge i. Se, for eksempel står der flow batterier heroppe. Dem har vi ikke snakket om endnu, men jeg kommer tilbage til dem lige om lidt. Nu siger jeg bare stationær lagring, som om, at der er én model, der passer til det hele. Sådan er det faktisk ikke. Hvis man for eksempel kigger på et ø-samfund, så er prisen på elektricitet generelt meget højere, end den er for os. Fordi man langt hen ad vejen lever af, at der er nogen, der sender diesel ud, som de så putter i en generator til at generere strømmen. Så kan man have koblet lidt med noget vindenergi. Men det er altså noget med langt højere produktionsomkostninger, end vi har nu. Så det er lidt nemmere at lave en business case på et batterisystem til et ø-samfund, end det er for at lave det her. Det man rigtig gerne vil, og altså man kan faktisk tjene penge på det på nuværende tidspunkt, selv med at bruge blybatterier, hvis man bare lige kan tage de dele ud, som, hvor man har et behov, der ikke kan dækkes udelukkende, f.eks. af vind og sol. Men hvis vi kan have andre batterikemier, som kan gøre det her spændt billigere, så vil vi faktisk have rigtig mange steder, hvor det her er en yderst rentabel forretning. Så lad os prøve at kigge lidt på, hvad det er for nogle batteriteknologier, der kan komme i spil til stationær lagring. Flow-batterierne, hvis vi kigger igen på de her udviklinger, der har ikke været sket så meget de sidste par år, men der sker en del fremadrettet nu. Noget måske, fordi Bill Gates blandt andet påpegede, det var en af de teknologier, der var yderst interessant. Vi kan se, at lithium-ion er stadig den billigste. Flow-batterierne er på vej ned, men konventionelle stationære lagringsteknologier som blybatterierne og som svovlbatterierne her, de har ikke det store potentiale til at falde markant. Det gælder for de batterikemier, vi kender i dag. Der er heldigvis nogen, der er baseret et stykke hen ad vejen på samme principper, som kan gå længere ned. Hvis vi kigger på natriumsvovl, som er et af dem, der bliver solgt flest af på nuværende tidspunkt, så fungerer det egentlig lidt på samme måde som lithiumsvovl. Problemet er bare, at vi skal op og have gjort natrium her flydende. Vi skal op omkring 300 grader for, at vi kan få det til at gå hurtigt nok. Det taber altså lidt i effektivitet også. Det er noget, der holder rimelig godt en 4.000 cykler. Var det til biler, var det til vores mobiltelefoner, så ville det være rigeligt. Men det der, hvis man skal have et system til stationær lagring, der skal kunne koble ind og ud flere gange i løbet af en time, rigtig mange gange i løbet af en dag, så skal man altså op og have rigtig mange cykler, for at det kan afskrives over de her 10-20 år. Så skal batteriet altså holde længe nok, hvis det skal kunne betale sig at sejle det ud til en ø og stille det derud. Så det er svært at få prisen tilstrækkeligt langt ned til at være konkurrencedygtig med en del af de nye lithium-ion-teknologier. Det samme gælder sådan set for et batteri, som ellers har alt det, vi gerne vil have. Det har elementer, der er nok af langt hen ad vejen, og det har klor, som der også er nok af. Det cykler rigtig godt. Kapaciteten er rimelig god. Det er bare svært at få prisen til at strække langt ned, og de skal også køre ved de her 300 grader. Hvis vi kan få et batterisystem, der har nogle af de her fordele, vi har snakket om, men som kan operere ved lidt lavere temperatur, kan vi også få prisen ned. En af de muligheder, det er for eksempel det her zink luft, jeg snakkede om før. Zink luft er en lille smule anderledes end en lithium luft. Det foregår blandt andet i en alkalisk elektrolyt her. Det er noget 6 molær kaliumhydroxid. Det er noget modbydeligt stads på nuværende tidspunkt. Men det har en rimelig høj energitæthed,
en rimelig spænding, vi kan få ud. Og de cykler sådan set nogenlunde, men slet ikke godt nok til stationær lagring. Der findes faktisk kommercielle zink luftbatterier på markedet. Nogle af jer, der kender zink luftbatterier. De bliver brugt primært i høreapparater. De bliver brugt én gang, så det er ikke genopladelige batterier. Det er faktisk svært. Der er lidt det samme problem med de her dendrider, som der var på lithium, metallisk lithium her. Men vi er ved at finde nogle måder, hvor man faktisk kan genoplade de her zink luftbatterier rigtig mange gange. Den sidste ting, vi meget gerne ville slippe af med, det var den her modbydelige kaliumhydroxid elektrolyt, og prøve at se, om man ikke kunne lave det på et vandigt system i stedet for. Der har vi blandt andet et stort EU-projekt nu, hvor vi arbejder på at lave zink luftbatterier i et vandigt system. Så laver det ikke bare nødvendigvis zinkoxid, som man gør i de andre. Man kan lave alle mulige andre species her. Men potentialet for at lave meget prisbillige batterier til stede, der er ikke nogen af de elementer, der indgår her. Der er en lille smule på de katalysatorer, man skal bruge herovre på iltelektroden, men ellers er de andre elementer, der indgår, faktisk ret billige. Så prisen her kan godt komme ned i nærheden af de her $100 per kilowatt-time. Det sidste, det er ikke helt det sidste, men det sidste store batterikoncept, jeg vil snakke om, det er de her flow-batterier. Og hvad er det med de her flow-batterier? En af de ting, som flow-batterierne gør, som gør dem rigtig anvendelige til stationær lagring, knap så anvendelige til transportsektoren, og mindre nogen af jer, der har købt en kvant, er en bandit derude, der prøver at sælge en flow-batteri-racerbil, men det er altså ikke, det skal I nok ikke købe. Men det der er med flow-batterierne, er, at de adskiller energitæthed og effekttæthed. Så det problem, der var for lithium-ion, men det var svært at få begge dele på samme tid, det kan man faktisk godt få eller løse uafhængigt i et flow-batteri. Det man har, det er, at man har nogle elektrolytter her, som er væsker, der består oftest af metalioner her, nogle redoxpar her, forskellige metalioner her, det er illustreret for vanadium, som man så pumper ind til den her stack, eller en membran herinde, som så kan sende protoner over, så man skifter oxidationstrinet fra metalionerne i hver af de her to elektrolytter. Det her system, det kræver altså, at man mekanisk pumper den her væske rundt, men det har den fordel, at hvis jeg gerne vil have et system, der har en meget høj energilagringskapacitet, så kan jeg bare gøre tanken større. Hvis jeg skal have et system, der skal passe til en ny 10 MW vindmølle, så skal jeg have højere effekt, så kan jeg gøre de her stærke større. Så man kan skalere det uafhængigt. Der er nogle andre udfordringer i det. Det her system, det er noget af det mest stabile i forhold til, hvor mange cykler man kan have. Nu står der mere end 10.000 cykler. Faktisk er der demonstreret mere end 100.000 cykler med sådan et vanadium flowbatteri, uden at det taber nævneværdigt i kapacitet. Problemet er, at vanadium sad lige ved siden af kobolt lidt længere nede. Det er også et rigtig dyrt materiale. Så hvis et system som det her, baseret udelukkende på vanadium, er meget svært at gøre prisbilligt. Men hvis du skal have noget, der holder utrolig længe, så er det rigtig glimrende teknologi. Hvordan kunne man gøre den her flow-teknologi rigtig billig? Det kunne man gøre ved at tage den her dyre vanadium ud og bruge organiske redoxpar i stedet for. Så i stedet for at have metalioner som vanadium, 4+, 5+, 2+, 3+, så kan man have små molekyler. Og det her, det er noget, der hedder en antraquinon. Det er sådan set lige meget. Det er et lille organisk molekyle, hvor man så kan sætte protoner på her. Herover har man et andet, det er altså et jern-kvælstof-nitrogenkompleks, som også er relativt lille og billigt. Det her bliver brugt i fødevareindustrien, det her bliver brugt til at lave farvestoffer med. Så de bliver allerede produceret i rimelig stor skala. De kan være en størrelsesorden billigere end de her vanadiumkomplekser. Så hvis man kan gøre de her systemer stabile nok, for problemet er, at de er ikke til nærmest lige så stabile som de her vanadiumsystemer. De kan ikke klare de her 10, 20, 30.000 cykler endnu. Men de stoffer, der indgår, er så billige, at man kan på sigt gøre den her teknologi billigere end alle de andre, der er på stationær lagring. Så hvis vi kan lave nogle materialer, der er stabile nok over tid, så er det her altså virkelig noget, der kan ændre den måde, man kan lære strøm på i mange timer, måske endda en dag eller to. Nå, sidste, jeg havde kun lige et lille eksempel på, eller to små teaser på, helt andre måder at tænke på batterier. Der er blandt andet udviklet nogle flydende metalbatterier. De har igen
det samme problem med, at det skal være lidt højere temperatur, og forskellige baseret på, hvad det er for nogle flydende metaller. I kan forestille jer en flydende metalelektrode her, en flydende metalelektrode hernede, adskilt af et flydende salt her. Og så når man så aflader, så smutter nogle af ionerne herned og laver en legering. Når man så oplader igen, så kan de smutte den anden vej. De her har slet ikke nogen problemer med spændinger imellem de her interfaces, fordi det er væsker, der er adskilt af forskellige massefylde her. Til gengæld er effektiviteten ikke fantastisk, hastigheden er heller ikke fantastisk, men flydende metalbatterier bliver der også forsket en del i. Og så et koncept, jeg godt kan lide, som er det sidste batterikoncept, jeg lige vil snakke om her i dag. Det er, i stedet for kun at have én ion, der bevæger sig fra den ene elektrode til den anden og tilbage igen, når man oplader, kunne man så ikke have både en positiv og negativ elektrode, der sådan set byttede plads? Det koncept kan jeg da ikke godt lide. Så kan man lige pludselig få dobbelt så meget. Det er til gengæld bare rigtig, rigtig svært at finde nogen, man kan få til at gå begge veje på samme tid. Men der er lavet et par enkelte eksempler med aluminium. Det er desværre ikke bare kun aluminium. Det er nogle store aluminiumskomplekser, som altså er svære at få til at flytte sig tilstrækkeligt hurtigt. Men der kunne man så have den negative kompleks, der gik ind herover, og den positive, der gik ind i den tomme elektrodefaser. Så der er lang vej endnu, men det er i hvert fald en helt anden måde at tænke på udnyttelsen af den anden elektrode. Så det allersidste, jeg lige vil bruge de sidste 5 minutter på her, det var at sige, hvad nu hvis batterierne bliver overhalet indenom? Det sker i hvert fald nok for nogle af de teknologier, jeg har vist her i dag. Er der andre måder, hvor vi kan lære den her vedvarende strøm på en mere effektiv måde? Jeg har et par gange snakket om, at kemiske brændstoffer faktisk har en meget højere, langt, langt højere energitæthed, end vi kan opnå i batterierne. Jeg kan se her, hvis vi kigger på energi lagret per vægt og per volumen, så er der altså langt fra batterierne selv de bedste her, jeg snakkede om, op til diesel og benzin. Hvis man kigger på brint for eksempel, utrolig god energitæthed per vægt, ikke særlig god per volumen, men der findes andre stoffer derude, som flydende brændstoffer eller kemikalier, som vi kan lave, og som vi er ved at finde ud af, hvordan vi kan lave elektrokemisk. Der er rigeligt med sol, der er også relativt meget vind, men der er i hvert fald rigeligt med sol derude. Og en af de ting, vi prøver at gøre, det er at fremstille materialer, der kan omdanne solenergien enten direkte til at spalte vand til ilt og til brint. Og så kan man så bruge brinten og lade den reagere med CO2 og lave forskellige hydrocarbons eller alkoholer. Vi kan også bruge strømmen direkte fra en solcelle eller fra en vindmølle til at lave elektrolyse, altså at spalte vandet igen til brint. Men hvis vi nu fanger brinten, inden vores protoner og elektroner er kombineret, og så giver dem lidt CO2 eller lidt kvælstof, så kan man direkte elektrokemisk lave for eksempel ammoniak. Vi kunne også lave, om vi laver metan, eller forhåbentlig også snart kunne lave metanol. Så det er altså så lige pludselig et CO2-neutralt system, vi har lavet, og vi har et system, hvor vi kan genbruge den infrastruktur, vi allerede har for flydende brændsler. Så man kan se det lidt som sådan en dark horse i forhold til nogle af de her batteriteknologier, jeg har snakket om. Hvorfor er det, de her solar fuels eller electro fuels, de er så interessante, eller hvorfor vi synes, de er så interessante? Det er, at de giver os mulighed for at udnytte den her eksisterende infrastruktur for flydende brændstoffer. Vi kan f.eks. lave aviation fuels eller flybrændstoffer. Vi kan også lave brændstoffer på en bæredygtig måde til transportsektoren. En anden meget vigtig del. I så, jeg sagde, at der var ca. 30% til elektricitet, der var 30% til transport, og der er ca. 30% til industri. Og en rigtig stor del af de 30% til industrien, de går faktisk til nogle kemiske byggesten. Og den kan vi også lave på den her måde. Så små molekyler. Jeg vil give et eksempel, og det sidste eksempel, jeg vil give her i dag, det er, hvordan de her electrofuels eller kemikalier faktisk kunne laves på en smart måde. Vi bruger lidt over 1% af vores totale energiforbrug på at lave ammoniak. Og grunden til, at vi bruger så meget energi på det, det er for at brødføde verdens befolkning. Det er til at lave gødning. Der er forskellige estimater et eller andet sted mellem 30% og 50% af jordens befolkning. Det ville ikke være her, hvis vi ikke kunne lave ammoniak. Så det er en proces, der er meget energiintensiv. Men hvis man nu i stedet for kunne have en lille solcelle stående her, et sted hvor solen skinnede, når der så var vand til stede, så kunne man lave elektrokemisk ammoniakproduktion, så planterne kunne få det direkte.
Der er ikke den behov for en meget stor infrastruktur. Den laver det kun, når der både er sol og vand til stede. Det vil sige, man har ikke alt den her kvælstof, der bare bliver hældt ud over marken, når der ikke rigtig er nogen, der kan bruge. Vi kan på sigt, vi er der slet ikke endnu, få de her systemer til at virke ved almindelig tryk temperatur. Industriel ammoniakproduktion lige nu foregår ved 150 bar og flere hundrede grader. Men på sigt kan vi gøre lidt ligesom enzymer, som nitrogenase gør ved stuetemperatur og almindelig tryk. Så det kan godt være, at mange af de teknologier, jeg viste her, metal-luftbatterierne for eksempel, de vil blive overhalet indenom af nogle af de her electrofuels eller solar fuels. Jeg tror, der er plads til begge dele. Jeg håber det i hvert fald. Et lille outlook eller en lille summary af, hvad jeg har prøvet at fortælle lidt om i dag, så er det altså, jeg tror, at batteriteknologier kommer til at spille en afgørende rolle inden for overgangen til en energiinfrastruktur, der er baseret i langt højere grad på vedvarende energi. Og det kommer i særdeleshed til at ske inden for transport, men også på stationær eller gridskala lagring. Der kommer til at være muligheder for at kunne lagre den her vedvarende energi på en tidsskala, der er på timer. Og der er altså lige pludselig nye forretningsmodeller, der kommer i spil der, hvis vi kan lave batterierne lige en lille smule billigere og mere holdbare. Der er allerede steder, hvor man kan tjene penge på det her, og der kommer til at være flere. Og jo flere penge man kan tjene, jo hurtigere kommer udviklingen til at gå. Inden for de næste par år, så er de batterier, som de fleste også kommer til at bruge, det vil stadig være baseret på de koncepter, vi kender i dag. Måske smider vi en lille smule mere silicium ind på anoden, eller den negative elektrode, for måske reduceret koboltindholdet i den positive elektrode lidt mere. Men det er stadig den samme teknologi. Hvis vi skal op og have en eller flere batteriteknologier, der kan ændre hele gamet, så skal de altså i langt højere grad, eller fuldstændig grad, være baseret på billigere materialer. Vi kan ikke med den teknologi, vi har på nuværende tidspunkt, løse både transportsektorens problemer og løse problemerne i forhold til at lagre til stationær lagring. Der skal altså andet i spil. Heldigvis så går det lidt hurtigere, og en af de grunde til, at det går hurtigt, det var den her kvadrant, jeg viste med de fire forskellige metoder, både teori, meget bedre syntese og mulighed for at karakterisere batterierne, når man bruger dem. Det accelererer altså processen. Når Tesla for eksempel går ud og siger, at vi har 7-10 års levetidsgaranti på de her batterier, så er det langt hen ad vejen baseret på nogle ekstrapolationer fra nogle computersimuleringer og beregninger, de har lavet. De har ikke lavet en test på 10 år på de batterier, der kom på markedet. Så det kan altså accelereres, men der er altså stadig et par år til, fra vi har forstået ideen i laboratoriet, til at I kan købe batteriet i butikken. Så nogle af de ting, jeg viste jer op, de kommer sikkert aldrig i butikken, og andre, der må jeg altså lige vente nogle år endnu. Med det, så vil jeg gerne takke nogle af de forskere, hvis arbejde, jeg har vist, givet nogle eksempler på, både på DTU, hos vores samarbejdspartnere i USA, på Stanford og Berkeley, i Europa her, primært i Uppsala og Utrecht, og vores asiatiske samarbejdspartnere i Korea og Japan. Og så er der også heldigvis noget industrielle interesse, både i Danmark, men også fra økonomisiden. Så nogle af de her økonomiske tal, jeg har vist, de kommer fra Morten Springborg i Regeringens Energikommission. Og så er vi jo så heldige, at vores forskning også bliver finansieret af offentlige og private midler, som gør det muligt at være med til at udvikle de her nye energiteknologier. Med det, så vil jeg gerne takke jer for at komme i dag.